fine pokal. Vinderen af retten til at kalde sig Danmarksmester for det næste år. Og der vil jeg gerne se nogen, som har lavet enormt flotte point. Eller lige få det rigtige tal, for de er nemlig stukket af fra mange af de andre. 240,75 point. Jeg vil gerne se Team Smukkedal. Kæmpe hånd. Danmarksmesterne 2017. Og traditionen tro har vi jo en vandrepokal her på stedet. Det er ikke en vandrepokal som alle andre steder. Vi har valgt at have en vandresabel selvfølgelig. Og ingen vandresabel, uden at der skal sables champagne. Og jeg ved ikke, hvem af jer, der skal gøre det, men vi får kompetent hjælp til jer herfra. Ja. Vi får lige en kort intro til dem, der ikke kender til champagnesabling. Jeg har været sponsor af vandresablen, så når de har vundet holdet, så de flere hold, der får graveret deres navn på bagsiden af den sabel. De skal op og sable champagne, og de andre år, det er jo nogen, der ikke har prøvet det før. Men jeg tror faktisk, er der nogen overhovedet, der ikke har prøvet det? Prøvet altså. De har øvet sig. Så, men derfor skal I jo vide, hvordan man sabler champagne. Og det, der er vigtigst, det er, at den flaske, man har, den er kold. Og at flasken er ordentlig kvalitet. Det vil sige, at man kan sable champagne og kaver, men Lambrusco, som nogen rigtig godt kan lide på holdet, tror jeg, det er ikke det allerbedste at sable.